Jeg synes, det er rigtig dejligt at bo på Vestegnen, fordi at vi har grøn natur, der er tæt på offentlige transportmidler, har masser af liv og arbejdspladser, gode kulturtilbud og masser af foreninger, man kan være aktiv i og få et bedre liv ud af. Og så er der rigtig kort fra borgere til politikere. Hvis man har et problem, så skal man bare rejse det, og så kan de fleste af dem løses i al fordragelighed og i samarbejde. Som socialdemokrat synes jeg, at det vigtigste er borgernes adgang til sundhed. Og her snakker jeg ikke kun om, at den skal være gratis og lige for alle, men også om, at der er nogle borgere, hvor vi har brug for at gøre os ekstra umage for, at de får den behandling og det tilbud, de har brug for. Den kollektive trafik er god for miljøet, og den er god for fællesskabet, men den er især god for de grupper, som ikke har råd til deres egen bil. Og dermed så er den kollektive transport med til at skabe lige muligheder. Lige muligheder for, hvor man vælger uddannelse, lige muligheder for, hvor man kan søge arbejde henne, og lige muligheder for i det hele taget at komme rundt i vores samfund. Det betyder blandt andet, at vi får brug for en letbane fra Ring 3 og så ud i lufthavnen. Det er vigtigt for mig, at politik først og fremmest handler om hverdagen. Politik er ikke højtravende analyser og tænketanke, der kommer med den ene smarte udmelding efter den anden. Politik handler om din og min hverdag, og hvordan vi gerne vil forbedre den, og hvordan vi gerne vil forbedre den for andre.